Nu venter jeg kun på bølgen. Og det var den blå, der skyllede. Ja, jeg blev borgmester, og viceborgmesteren, det er den samme som hidtil, Michael Dalgaard. Og demokratisk balance, de besætter stadigvæk beskæftigelse- og erhvervsudvalget. Udvalget for teknik og miljø gik til Dansk Folkeparti. De fik kun valgt en, så det ligger i sagens natur, det er mig og Nørgaard, der tager den. Det sociale udvalg går til demokratisk balance. Børne- og ungeudvalget går til Venstre. Og Uffe Korsgaard og Meine Nørgaard bliver medlemmer af økonomiudvalget i den aftale. Så har vi et tilbud til Socialdemokratiet om at tiltræde den aftale her. Så er der en udvalgsformandspost til dem, og det kan vi få forhandlet på plads. Og Liberal Alliance, det skal vi have på plads også med forsyning. Så det er så vigtigt, vi er. Og vi har et politisk grundlag, og det vil vi invitere til pressemøde i morgen kl. 10, hvor vi så vil lægge det frem. Det var vist ordene. Hvad er det for